Velkommen til den her uges fra flæsk til fedt, som handler om, når skaden er sket. Jeg havde på et tidspunkt en overbelastet hånd, så det er den, jeg vil til udgangspunkt i dag. Og jeg hader at være skadet. Der er ikke noget værre, når man ikke kan træne, som man gerne vil. Her er nogle tips. Det første, det er at stop, når det begynder at gå ondt. Stop med at gøre det, du gør. Du er nødt til at gøre noget andet, fordi hvis det gør ondt og gør noget bestemt, så begynder du at kompensere, og så får du overbelastet nogle andre, og så får du lige pludselig to skader, plus at det får alligevel ikke hele. Så allerførst stop med det, og så nummer to, det er at få noget professionel behandling. Tag hen til en eller anden fysioterapeut, en eller anden, der kan et eller andet, gør noget, som, så det kan komme i heling ret hurtigt, fordi jo længere tid du går med det, jo længere tid kommer til at gå med skaden, før det heler. Jeg vil sige det sådan her, en tommelfingerregel, det er, hvis der går mere end 4 dage, hvor det ikke er i heling, hvor det ikke bliver bedre, og du mærker, det bliver stille og roligt bedre, jamen så skal du absolut til noget behandling. Det første en fysioterapeut siger til dig, hvis du har et eller andet, der er overbelastet eller skadet, det er bevæget. Selv når folk de har brækket ben og alt muligt, lige så snart at tingene lige er ved at være helet, så skal man ud og bevæge det. Så hold det i bevægelse. Den her håndled, som jeg havde, der var skadet, jeg prøvede på at bevæge det og lave det, alle de ting, jeg nu kunne, og lave almindelig styrketræning, det kunne jeg faktisk godt. Jeg kunne bare ikke stå på hænder. Jeg har haft et mål om at lære at stå på hænder siden juli 2013, sidste år. Og det trænede jeg 3 gange om ugen, og det blev ved med at gøre ondt i mit håndled. Den kommer jeg lige tilbage til. Hvis man nu for eksempel har skadet et knæ eller et eller andet, så sørg for, det her det næste tip, det er at lave et eller andet alternativ træning. Så hop på en cross trainer, hvis ikke du kan løbe, eller ned og svømme, eller cykle, eller et eller andet. Lav nogle squat i et godt tempo. Du kan som regel lave et eller andet andet, som stadigvæk gør, at du beholder din muskelmasse og beholder din kondition. Og så er du meget hurtigt flyvende, når du så kommer tilbage og kan lave den, lige præcis den træning, du gerne vil lave. Næste tip, det er, at din skade, det er feedback. Så læg mærke til, hvad er det? Prøv at tænke over, hvad det er, der er gået galt. Hvorfor er det, at du er gået i stykker? Er det, fordi du har trænet for hårdt? Progresseret for hurtigt? Er det, fordi du har spist forkert eller sovet for lidt? Eller prøv at se, om du kan lære af det, så du ikke får den samme en gang til. Det, som jeg også startede med at gøre, det var det her med at bevæge det osv. Prøve at udstrække det, prøve at blive ved med at træne så vidt muligt. Så var jeg nede og få den her behandling, som vi går ned og ser på nu. Hvor at jeg fik behandlingen én gang, og det var meningen, at jeg skulle have den 4 gange. Men én gang fik jeg de her lysstråler på, og så var der overhovedet ikke noget med den bagefter. Så nogle gange så kan det altså være mirakel. Det har jeg også oplevet med akupunktur, nogle gange med nogle andre former for skader. Bum, så er det behandlet første gang, det sker. Og det betød, at efter at have fået den her behandlet, så dagen efter, så stod jeg på hænder 10 gange, uden at have nogen problemer. Så siden har jeg kunnet træne, og det blev resulteret i, at fra oktober, november, december, der trænede jeg det sådan rimelig meget de her 10 gange, 3 gange om ugen, som gjorde, at jeg til sidst kunne gå på hænder. Lad os se, om jeg stadig kan finde ud af det. Jeg har hørt, I kan noget magic herinde. Hvad er det, I kan lave? Vi kan lave rigtig mange ting. Vi kan blandt andet punktslanke, vi kan fjerne psoriasis, vi kan fjerne gigtsmerter, vi kan fjerne appelsinmodsivitis, vi kan rense kroppen ud indvendigt, sådan så du bliver sund og sådan så du bedre kan tabe dig, blandt andet får en bedre forbrænding. Vi kan rigtig mange ting herinde. Den her hus fra flæsk til fedt, den handler om, når skaden er sket, når man er blevet skadet. Og i dag der har vi sådan lige rekonstrueret, hvordan det var her for lang tid siden, hvor jeg var inde og så få behandlet mit håndled, som var overbelastet. Og det ser sådan her ud. Hvad er det, den her maskine kan? Den her maskine, den går faktisk ind, hvis man skal sige det på godt dansk, så alle forstår det, så går den faktisk ind og reparerer dit eget hospital. Og det vil sige, at den gør det, at den booster dine egne celler og gør dem hele igen, sådan så at de får næring og energi, sådan så at de ligesom heler op. Dit eget immunforsvar går vi ind og gør intakt igen, så den går ud og reparerer helt naturligt. Og det tager både sportsskader, gigt, psoriasis, det er en universal maskine. Og det kan du også se, Thomas, da det var, at du havde en sportsskade, hvor du ikke kunne stå på hænder, og du ikke kunne have ro i dit håndled, hvor vi gik ind og behandlede dig. Hvordan var det virkede på dig? Jamen, det er jo fuldstændig vanvittigt, og du havde talt om det her med en eller anden kendt fodboldspiller, som havde prøvet det her apparat. Det er rigtigt. Det var faktisk en historie i England, hvor at der var en meget, meget afgørende fodboldkamp, hvor at der blev en fodboldspiller blev skadet ved knæet og kunne ikke spille, og det var alt afgørende, og han var den bedste spiller, de skulle have på banen. Så vi gjorde det, at vi sendte ham faktisk en biotronlampe og forklarede dem, at de skulle behandle ham morgen og aften,
og der var kun en uge til den afgørende kamp. Han blev behandlet morgen og aften, og han stod på banen, når de vandt kampen. Fedt. Om lørdag. Det var, den her historie fik jeg inden, og så tænkte jeg, okay, det kommer ikke til at virke med én gang, det regnede du heller ikke. Nej. Men jeg fik én behandling, og så var jeg oppe og stå på hænder 10 gange dagen efter, og kunne ikke mærke noget som helst, og ikke mærke det siden. Så... Og det er jo det, jeg netop siger med, at cellerne bliver hele, og det reparerer sig. Ja. Fordi du kan se, du har jo heller ikke haft skader efter. Nej. Du har jo bare kunnet bruge den efterfølgende. Ja. Og nogle gange skal man måske have flere behandlinger, men det er jo det er så... klart, altså taler vi gigt eller psoriasisudslæt, jamen så er det klart, så taler vi nogle flere gange, fordi vi skal i dybden af alle hudcellerne og dit eget immunforsvar. Men sportsskader, lige fra tennisalbuer, så det du havde, det er fra 1 og måske til 10 gange. Det kommer an på, hvor slem skaden er.